Holmens kirke står en gammel støvet sarkofag. Den er smykket med gesvejsning og snirkler og beslag. Her er de sidste rester af en, som var en mester i noget, som vi ikke kan i dag. Han kunne nemlig tæve svensken, skøn det ikke var i bold. Det er gamle Peter Vessel Tordenskjold. I 200 år har han nu ligget samme sted. Men i Norge under man ham ikke længere fred. For Tordenskjold var en stor mand. Han var jo også nordmand, og derfor vil de altså have ham hjem. Lad dem få de sidste rester, lad dem muge kisten ud. Vi kan reservere pladsen til prins Knud. Se, Island fik sin håndskriftssamling efter majens snak. Hvorfor ikke sende ham til Norge med tak? Han gør jo ingen nytte, og vi har hans mindestøtte i bronze uden for Holmens kirkes dør. Hvad skal vi med gamle knogler? Giv mig et fornuftigt svar. Vi har brug for levende helte, ja vi har. Tordenskjold var god nok, dengang svenskerne fik bank. Der blev tyndet ud blandt fjenden, hver gang han trak blank. Nu gør han ingen nytte, så put ham i en bøtte. Send ham op til dem, der savner ham så stærkt. For vi ser ham jo alligevel dagligt stå i damp og røg 40 gange, når vi tænder os en smøg.